Vi kan også sætte Albert til at spille Untitled Goose Game. Hvad er det? Hvad er det? Det er, så styrer du en gås, der laver ballade. Styrer du en gås, der laver ballade. Det vil jeg gerne. Hej og velkommen til Røbenrapporten. I dag, der har vi sat Albert i den varme stol med et hyggeligt lille spil, der hedder Untitled Goose Game. By House House. Så det ikke som en gås? Jo, det er meget som... Ja. Men hvis du bare trykker begin. Kan man tukle jer? Kunne man det? Ja. Ja. Det kan vi godt prøve at gå tilbage. Så kan I to sidde og... Så er Martin også med nu. Så. I er to. Nej, vi er to. Hvordan gør man? Yes. En cykel! Så er det Untitled Geese Game nu. Hey, det er sjovt. Stjal du lige min mad? Hej. Vi har stjålet en andens mad. Nej, hold op. Smid det i søen. En vandslang! Press minus to see your to-do list. Der er groundskeeperen. Jeg slipper altså lige denne kurve, så går vi efter min kurve. Hey! Hvordan? Det var en. Han leder efter sin radio. Nej. Smid mad i kurve. Løb. Løb. Hvad fanden kommer efter jer nu? Nej! Okay, stjæl radioen igen. Løb, Martin. Nej! Jeg er fanget! Nej! Tag hans nøgler. Åh, oh, vent. Hey. Løb, Martin. Jeg har fundet salat. Hey, Albert er kommet ind i haven. Hvad er det, du går rundt med, Albert? Det er et græskar, det står der, vi skal have. Hvis nu en af de distraherer ham, så kan den anden tage græs fra ud af... Nu piller jeg alle hans gulerødder op, så kan jeg ned ad den. Der skal vi også bruge nogen af. Du skal tage med dem. Du skal... Hvor skal vi hen? Du skal have dem ud til kurven. Vi skal have dem med på picnic. Ja, så kom da. For fanden. Ah! Så Albert, nu skal du tage græsker ud. Du skal aflede ham nu, for jeg skal have den. Tag hans nøgler. Tag hans nøgler nu. Hvad væk? Jeg kan ikke finde dig. Prøv at forestille jer det her scenarie, virkelig. Der var to gæster, løber rundt og stjæler jeres ting. Så Martin, så tager du syltetøjen. Løb! Løb for pokker! Løb for pokker! Løb for pokker! Løb! Du skal ikke larme! I skal ikke larme, så siger han noget. Eller så opdager han jer. Jeg kan ikke komme væk! Albert! Du er nødt til at flytte med! Men hvor er pligtigklippet henne? Hvad mangler vi? Græskar. Græskar. Ah. Tag hans nøgler, Alberte, og så løb. Så, løb, Alberte. Så kan Martin tage græskar. Og så løber du, så han ikke får dem. Too late. Så tænd for den der, så han ikke opdager det. Jeg kan det ikke. Albert, nu slænger ned af. Alberte, kom nu herned for helvede! Nej! Kom væk! Tag hans nøgler! Kom så! Dumme mand! Tag hans nøgler! Kom væk! Tag hans nøgler! Sådan der! Løb med dem! Løb, Martin! Ah! Der er picnic-tæppet! Nej! Martin! Fanden med dig! Ej, det er smart! Han kan godt kunne søge en pis også. Så! Jeg har nøglerne, hvor skal jeg hen? Så skal du følge med, Albert, nu. Ja. Op, længere op i hjørnet. Kom så, Albert! Så er der lige sådan en hemmelig dør der. Herinde. Der er langs hækken. Der. Hånden der. Og hvis døren er stadig løb, så kan han ikke komme ind nu. Jeg kan ikke komme ind. Okay. Så kan I stjæle alt det, I vil. Men vi skal lige se, hvad vi skal nu. Rake in the leg. Have a picnic. Okay. Er det ikke... Var det ikke fedt at låse ham ind i haven i stedet for? Så kan vi jo ligesom bedre operere. Ja, men hvis nu er vi begge to gode nu. Det kan vi ikke. Nej, men altså lige på skift. Så skal du... Albert! Nej! Jeg kan ikke komme ud! Albert, gør noget! Yes! Du har ikke nøgler med. De ligger inde i hækken nu. Nu ligger den i hækken. Ja, det er meget lidt. Vi skal have nogle ting ud herindfra, jo. Ellers skal vi have lagt tingene her på tæppet. Nå, vi skal have den der termoflaske. Ja. Termo og radio. Smid den. Skal jeg rive den i søen? Ja. Jeg tror næsten, I skal låse op for ham igen.
Jeg går bare op og tager riven nu går han ud til vandet derude. Så gør du noget smart, Albert, så går du ud til vanddæmmeren, og så står du og slås med ham om land. Ja. Kan bare i søen nu. Stop, pokker. Nu skal den rive. Så. Ja, der er den. Jeg lærer det. New to do list. Make the groundkeepers hammer. Yes, kom. Ja, nu gør han noget. Åh, nej. Nå, der, han skal jo selvfølgelig bruge hammeren, der er ovenpå... Han har spærret mig inde bag ved skiltet. Så vælg lige til, at begynde at hamre i det. Ui! Skal vi se, hvad han er? New area unlocked. Nu er vi kommet til et nyt sted. Hvis I kunne tænke jer at se os komme ind i det nye area, vi har åbnet, så smid den her video et like. Så kan det være, at vi laver en part 2. Og ellers så skal I huske at subscribe og trykke på klokken, så får I notifikationer hver gang, vi poster en ny video. Hvis I kunne tænke jer at se os spille Super Mario 3D World, så kan I klikke lige her. Uden 3D-briller. Hej!